Så er det i dag din fødselsdag. Tillykke. Jeg vil bare sige, at du inspirerer mig. Du gør mig glad. Du gør mig gal nogle gange. Men det er det, kærlighed drejer sig om. Vores liv er hårdt arbejde og en fest på den anden side. Og jeg ved altid, det er dig, der skaber det. Du er bare så god til dine børn, til mig, til dine kolleger. Viser du altid, at arbejde, arbejde, arbejde. Men der kommer gevinst. Altid. Det gør det. Og jeg elsker dig så højt, og du har det skønneste børn. Alle dine børn, de har simpelthen fået så gode gener. Men det er dig. Elsker dig, skat. Ja, tillykke med de 63 år. Jeg håber, at du får en del gode år endnu fra Finn og din nabo. Hej Per, tillykke med din fødselsdag. 33, ikke? Eller, jo, jeg bliver jo 19 i næste måned, så det må det være. Mange gange tillykke, jeg håber på en fantastisk dag med din skønne familie. Hej Per, tillykke med fødselsdagen fra familien Hansen, eller Fisk. Håber du får en god dag derude. Hej Per, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en god dag, og vi har haft mange gode timer sammen tidligere. Det håber jeg, vi får igen. Held og lykke med gården og familien og det hele. Hej far Jens. Hej Per. Stort tillykke med fødselsdag. Hej Per. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en rigtig dejlig dag. Hej Per. Jeg vil bare lige ønske dig rigtig hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en fantastisk dag med din dejlige tid. Hej Per. Hej. Tillykke. Håber, du får en dejlig dag. Hej. Hej hej. Per. Hej. Hej Per. Ja, jeg var lige lidt bagud. Ja, som så vanligt. Ja. Men tillykke med fødselsdagen, du. Tillykke med fødselsdagen. Ja. Håber du får en god dag. Ja, hip hurra. Hip hurra, det er hans fødselsdag. Hej Per, og tillykke med fødselsdagen fra Stig og mig. Og jeg siger det samme. Håber du får en god dag, og vi bliver inviteret med. Tak. Hej Per, rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Du ved, du er altid velkommen til Tandlægerne på Toppen. Tak for din store gæstfrihed, da jeg kom til dig, og dit smittende gode humør. Og tak for alle de penge, vi har vundet i poker. Super. Tak, kan tak, du, tak. Kan du have en god dag? Skål. Hej Per. Tillykke med fødselsdagen her for os i bilen. Vi ønsker dig alt det bedste og håber, du får en rigtig, rigtig god aften. Du er i hvert fald god til at feste, det ved vi. Du er god til at sætte ting i gang, og du bliver bare ved, og du har en idé, og du ført nu i livet. Det er bare så fedt. Du har haft nogle fede poolparties, vi har nydt godt af, og det har været skideskægt. Og tusind tak, fordi du har været med til vores også. Ikke poolparties, men et par parties. Hej hej, og hils familien. Hej Per. Hjertelig tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en god dag med familien. Du kan se, jeg er på farten ligesom altid. Men vil egentlig bare sige rigtig god dag, og tak, fordi jeg må være en del af dit firma, som nok skal blive en stor succes. Vi ses. Hej hej. Hej Per. Det er din dyrlæge, der siger tillykke med fødselsdagen. Nu kan du godt sætte vand over til en kop kold øl. Ha' en god dag. Vi ses. Hej Per. Hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Og tak for de mange gode timer sammen, vi har haft til ridestævnerne. Kan se, du er blevet en kaptajn på din egen båd. Vi mødes nok ikke på vandet, for vi har kun en tømmerflåde hernede i vores sø. Men måske mødes vi, når jeg besøger Alexandra. Hej Per. Tillykke med fødselsdagen. Håber du får en fantastisk dag sammen med familie og venner. Kommer lige en lille hilsen her fra Troldkær i det sønderjyske. Og have en rigtig god dag. Tillykke med fødselsdagen! Skål! Tillykke med fødselsdagen. Du får lige en hilsen her fra det nordsjællandske. Som du kan se, skønt vejr. Og nu vil jeg ind og kode nogle dejlige norske fakturer færdige, så du kan få lov til at komme hjem igen. Hej Per. God fødselsdag. Du skal også have en fødselsdagshilsen her fra København. Så rigtig hjertelig tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en Hej, Per. Fantastisk dag. Tillykke med fødselsdagen. Håber, du får en fantastisk dag. Hej, Per. Tillykke med fødselsdagen. Hej, Per. Hej, Per. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Vi har hørt noget om, at du bliver 43. Og det virkelig, det synes vi, det skjuler godt. Det er en mand i hans bedste alder. Det er en mand i hans bedste alder. Vi troede slet ikke, du var så gammel. Nej, vi har tænkt 25. 25, 26. 26. Okay, god dag. Nå, men Per, et tillykke her fra Linjepavillonen. Og pottemagergryden. Også med den.
Når den engang kommer på. Du får den fedeste aften. Nu har du valgt ikke at holde festen her. Det må vi jo så se, om vi kan bære over. Men det var nok lige en måned med inden pottemæren kommer på. Så, men ærgerligt for dig, Per. Vi forventer at se dig hernede, når den er på, Per. Det er rigs tegnrøv, det der. Lige god fødselsdag, Per. God fødselsdag. Hej! Så sig tillykke med fødselsdagen. Fisse, ja. Tillykke med fødselsdagen. Ja, tak skal du have. Tillykke med fødselsdagen. Hvem er det, der fylder over? Ja, det er Per Kærsfeldt, der fylder over. Han er rigtig fortæl lige af mig her. Han er rigtig ret gammel. Måske jeg tror, at han på den røde. Du er bare... Hvad skal jeg? Er jeg på skærmen nu? Ja, det er. Nå. Hej, gamle nar. Tillykke med fødselsdagen. Goddag, Per, min allerbedste ven. Tillykke med fødselsdagen. De 43 år, så nogle måneder. Kan du have en rigtig god dag og en god fødselsdag. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pia. Happy birthday to you. Hej Per. Vi står her i Aachen og skal til at vinde EM. Så hvis du nu lige vinder aften efter hjemme, så er vi alle sammen glade. Hjertelig tillykke med fødselsdagen. Ha' en god dag. Hej. Hej Per. Hej Per. Tillykke med de 43. Er det sådan? 43 må det være jo. Ja. Hvis du tænker på Alexander, så er det nok... Ja, 43. Tillykke med det. Håber, du får en god dag. Hej herfra. Hallo Per. Liebe Grüße aus großen Bruder. Alles, alles Gute zum Geburtstag. Ich hoffe, wir sehen uns bald mal wieder. Du hast dich ja jetzt für eine Hanse entschieden. Schade. Bis dann. Hi Per. Happy, happy birthday from sunny California. It would be great to see you guys someday, and I hope you're having a wonderful day. Sending you guys so much love from other side of the world. Happy birthday! Hello, Pierre. Happy birthday! I wish you all the best. Enjoy your life and be happy. A lot of kisses and hugs from Ukraine. Hallo Per, dette er Lars-Erik fra Belfast til lykke med dagen. Husker du at du ringte meg i Belfast en gang på 90-tallet, det betyr halvfemserne, og spurte om jeg ville komme og jobbe med dere? 2 år senere så ble det virkelighet, og vi jobbet sammen i 5 år. Tusen takk for den tiden, vi hadde så mye moro, show, og jeg lærte så mye av deg om at alt er mulig. Og hvis vi ikke har det kunden vi har, ja, men da lager vi det bare, vi fikser det. Per, ha en glimrende fødselsdag, og jeg håper vi treffes snart. Dear Per, happy birthday. It was a big pleasure to work with you in the past, and hope see you soon. Hello from Ukraine, hello from Kiev. Bye bye. Hej far, og tillykke med fødselsdagen. Vi håber du får en rigtig dejlig dag. Stort tillykke med de 63 år, og tusind tak for alle de gode ture, vi har sammen. Stort tillykke. Håber du får en rigtig god dag. Goddag, Svore. Vi vil bare lige sige tillykke med fødselsdag. Vi skal nok skifte lander, når vi er færdige. Tillykke! Den søn, han var lille, lang mere ånd end godt, godt, godt. Den søn, han var lille, lang mere ånd end godt. Vi står jo med, han tager, de glider med så småt. Hey! Kom for at gå bare, de glider med så småt. Men kommer han til sylen, han drikker min med mere, mere, mere. Men kommer han til sylen, han drikker min med mere. Og spiser han de få, når så bunden aldrig siger. Hey! Kom for at gå bare. Tillykke! Kære trolde, du har lykkes rigtig hjerteligt selvfølgelig. Tillykke med fødselsdagen. Så håber du får en god dag og alting. Ikke? Vi glæder os til, at vi ser dig igen. Ikke? Ha' det godt med vand. Hej. Tillykke med fødselsdagen. Vi håber, du får en god dag. Hurra! Tillykke far, jeg elsker, du er den bedste, og du er sød, og du er god til arbejde. Hvad er det for en?
tillykke med fødselsdagen, dit gamle røvhul!